Velkommen til Vadskjær Forlags julekalender, hvor der hver dag hele december vil vente en ny litterær oplevelse. I dag er det 19. december, og denne dag er dedikeret til tolerance med Andreas Vadskjærs oversættelse af Dr. Phil Zuckermans bog Line får en mango. Ved køb af bogen doneres 1% af salget til Børnecancerfonden. Line får en mango er første bind i en børnebogserie, der fokuserer på tolerancekultur. Anden bog i serien er bogen om dig og mig. Bøgerne kan godt læses hver for sig. Line Larsen er 8 år gammel. Hun bor i Kastanjebakke med sin lillesøster, sin lillebror, sin mor og sin far. Og i gæstehuset i baghaven bor onkel Maurits med sin skildpadde. Line får en mango er historien om, hvad der skete med Line Larsen en solrig uge i begyndelsen af juni. Det er en historie om en mango, om et mysterium og også om at dele. Historien lærer desuden børn, at man ikke altid kan dømme mennesker på deres adfærd og udseende, da der kan være underliggende ting, som man ikke kan se på overfladen. De fortryllende illustrationer bringer bogen til live med billeder af f.eks. en kat, der har hjul til at hjælpe med sin mobilitet, og en mand, der bryder med samfundsmæssige kønsnormer ved at gå med øreringen. Bogen er illustreret af Shima Sarai. Du kan få adgang til Line får en mango på e-bog og lydbog ved at følge linket under videoen. Her finder du også en kode, så du kan få et super godt tilbud på Line får en mango som fysisk bog. Vi ses i morgen, hvor der vil være endnu en spændende overraskelse til jer. Hvis I vil være sikre på ikke at gå glip af julekalenderens skønne overraskelser, kan I subscribe til kanalen. I må også meget gerne dele denne video med venner og andre litteraturinteresserede. Bliv hængende og hør et uddrag af Line får en mango. Hvad skal jeg forlag præsentere? Line får en mango. Skrevet af Dr. Phil Zuckerman. Oversat til dansk af Andreas Valentin Vadskjær. Indtalt af Anne Lambertsen Hjortlund. Hvis du tager et tog fra byen Trummerup og rejser nordpå i omkring 2 dage, kommer du til sidst til en stor skov fuld af grønne træer. Hvis du stiger ud af toget midt i skoven og går langs en lille grusvej i retning af havet, kommer du efter cirka en times tid til en lille by kaldet Kastanjebakke. Jeg ved ikke, hvorfor den hedder Kastanjebakke. Der er nemlig ikke nogen bakke, og der vokser heller ikke nogen kastanjetræer. Men under alle omstændigheder er det en meget hyggelig by med et vidunderligt springvand og et gammeldags dukketeater på torvet. Og en butik, der sælger træsko og mange andre fine ting. I udkanten af denne hyggelige by ligger et 2-etagers træhus i lilla og blå farver. Det er her, Line Larsen bor. Line Larsen er 8 år gammel. Hun har en lillesøster ved navn Rikke og en lillebror, der hedder Magnus, og også en mor og en far. Og i gæstehuset i baghaven bor onkel Maurits med sin skildpadde. Dette er historien om, hvad der skete med Line Larsen en solrig uge i begyndelsen af juni. Det er en historie om en mango og et mysterium, og også om nogle andre ting. En mandag morgen vågnede Line før sin bror og sin søster. Hendes bror Magnus sov dybt i sin egen seng på sit værelse på tværs af gangen og krammede sin bamse. Rikke sov også endnu. Hun lå krøllet sammen lige ved siden af Line og trak vejret blidt. Rikke havde sin egen lille seng, men hun kom altid ind i Lines seng på et eller andet tidspunkt i løbet af natten, fordi hun elskede at putte med sin storesøster. Det er altid varmere, når 2 søstre deler den samme seng og putter sig sammen. Line lå der ved siden af Rikke et stykke tid, men da hun hørte sin far lave te nedenunder, vidste hun, at det var tid til at stå op. En skoleuge tilbage, tænkte Line, for dette var faktisk den sidste skoleuge inden sommerferien. Til morgenmad fik både Line og Rikke havregryn, mens Magnus fik 1 æg og rosiner. Det var det eneste, han ville spise til morgenmad. 1 æg og nogle rosiner. Hver dag. Efter morgenmaden forlod de alle sammen huset. Mor tog Magnus og Rikke med til børnehaven på vej til arbejde.
Far gik på arbejde med onkel Moritz ved den gamle mølle, og Line var gammel nok til selv at gå i skole. Der var ingen biler i Kastanjebakke, så det var trygt for børn at gå for sig selv. Gåturen til skolen var altid den værste del af dagen for Line. For bare nogle meter nede ad gaden boede der en dreng ved navn Simon Fisker. Simon Fisker var en fræk og uartig dreng, som næsten altid drillede Line, når hun var på vej til skole. Line syntes, at han var sådan en mærkelig dreng. Han børstede aldrig håret, så det var kruset og fedtet, og han havde næsten altid en hudafskrabning på hagen fra at lege for vildt og falde. Han var 8 år, ligesom Line, men han var meget højere og meget tyndere. Denne mandag morgen gemte Simon sig bag et stort fyrretræ og ventede på Line med en græsbombe i hånden. En græsbombe var en særlig ting, som Simon havde opfundet. Det han gjorde var at plukke flere håndfulde græs og rulle græsstråene op i en tæt kugle. Derefter ville han klæbe dem sammen med noget jord, en lille smule mudder og lidt spyt. Det var det, han kaldte en græsbombe. Så snart Line gik forbi fyretræet, sprang Simon ud og råbte, "Græsbombe!" Han kastede græsbomben mod Line, der ramte hende på skulderen, så alt græsset kom på hendes tøj og i hendes hår. "Simon!" råbte Line vredt. "Line, Line, du lugter som en sine!" råbte Simon tilbage, i det han løb forbi hende. "Du er så led, Simon. Jeg sladrer." Simon rakte tungen af hende og skar grimasser, hvorefter han løb ned ad vejen mod skolen, imens han råbte, "Line, Line, du ligner en bine." Line var meget ked af det, da hun tørrede græs og snavs af tøjet, og trak græsstykkerne ud af håret. "Hvorfor gør han det?" spurgte Line sig selv. "Og hvad er en sine eller en bine i det hele taget? Åh, jeg hader ham, Simon Fisker." Resten af Lines dag gik bedre. I skolen havde hun matematik om morgenen, og så spiste hun frokost med en veninde. Hun læste også et kapitel i sin bog, og om eftermiddagen midt i skrivetimen spurgte Geo Gregersen læreren, om han måtte synge en sang. "Hvorfor vil du synge en sang?" spurgte læreren. "Jeg har fået en sang på hjernen," svarede han. "Så jeg tænkte, at hvis jeg stod foran klassen og sang den højt, ville den komme ud af mit hoved." "Det er i orden," svarede læreren. Og så rejste Geo Gregersen sig foran klassen og sang denne sang. "Jeg gik en tur i parken med dig i den glædelige, glædelige måned maj. Jeg blev overrasket af dine dejlige øjne. I den glædelige, glædelige måned maj." Line syntes, at det var en meget flot sang. Efter skole løb Line hurtigt hjem, så hun slap for at have noget at gøre med den lede Simon Fisker. Heldigvis var han ikke i nærheden, og hun så ham ikke på vej hjem fra skole. Efter at hun havde fået sig en lille bid mad, gik hun op på sit værelse, og det var der mysteriet begyndte.